Effekten af stoffer varierer generelt mellem 2 til 6 timers rus. Nogle stoffer er opkvikkende, hvor andre har den modsatte effekt. Men stofferne bliver i blodet i meget længere tid, end du måske tror. For eksempel kan du have cannabis eller THC i blodet i op til 30 dage. Så længe du har stoffer i blodet, når du kører, så betragtes du af loven som en spritbilist. Du risikerer klip i kørekortet. Du skal tage et alkohol-, narko- og trafikkursus. Du skal tage en ny teoriprøve og køreprøve. Du skal bidrage til Offerfonden. Du kan få op til 3 års ubetinget frakendelse af dit kørekort. Og du kan få en bøde op til 1 månedsløn. Og er du involveret i et trafikuheld, så kan du få en endnu højere straf. Og hvad hvis det værst tænkelige sker?